Velkommen tilbage til endnu mere prison. Jeg sidder ikke midt i kameraet, det er en fejl. Yes, sådan der. Velkommen til Kællingekassen. Fængslet, vi er i gang med at opgradere. Vi er i gang med at lave det nye fængsel hernede, og der er sket en lille smule siden sidst. Det går ikke skide stærkt. Men vi får bygget en lille smule af gangen. Og indtil videre har jeg fået bygget cellerne. Vi har fået bygget observatørrummet, hvor han skal stå åbne og lukke alle dørene. Der skal også stå en her, der kan åbne og lukke alle dørene derover. Og det skal ikke være forbundet med resterende celler. Så herinde i midten skal der være en eller anden form for... Jeg ved ikke, hvad det skal være her. Jeg har ingen idé faktisk for at være ærlig. Her der har vi varmerummet, som laver varmt vand ud over det hele. Og det bliver lige så sindrigt spredt, og nu er der gået ild i et eller andet. Oh no. Et waterpipe of burst. Ej, altså noget svineri. Lad mig gætte, det rør der er. Hvor fanden er det egentlig henne? Lige under detektoren. Det er jo klart godt, det ikke er ramt ind i min... over min strømboks, mand. Shit. Hov, jeg har ikke... Ej, for helvede. Jeg har ikke engang lavet nogen rest der jo. Hvis der endelig sker noget, så er jeg jo fucked. Jeg har flere punkter end det. Nej, der har jeg sgu lavet. Jeg må bare ikke se den. Sindrigt. Lad os få lukket det der, når de engang får... Jo, nu har det skulle lukke. Det gik stærkt. Her var det jo torturafdelingen, og nu kan jeg se, når der er kommet nye fanger. Og det, der er skide vigtigt at gøre allerede nu, det er, når de her fanger, det kommer, det er at finde alle gangmembersne. Og lige så til dem fra. Se, der er en der. Supermax Lockdown Permanent. Der. Supermax Lockdown Permanent. Der. Vi gider ikke have dem ind i mainfængslet, så de bliver lige sorteret fra her i starten. Der er også en der. En lille satans gangmember. Sådan der. Skrid ud af mit fængsel, for fuck's sake. Den kan rise, altså. Er der flere? Ikke sådan umiddelbart, nu har jeg lige prøvet, der er en der er nøgen der, fuck altså. Skide godt, så er de blevet sorteret, så kan vi godt få dem lige så stille ind i fængslet, det tager lidt tid. Der er ret mange, der sådan skal gelindes ind. Vi har faktisk haft utrolig mange celler tomme, men det har været fordi, at spillet er bugget, sådan så at folk, der står, nu kommer der 1000 fanger, eller nu kommer der 50 fanger, og så holdt der en bil heroppe, blev tømt, og så fik jeg pengene, men der kom ikke nogen. Så tænkte jeg, what, smart, money trick, altså. Men nu har jeg så fået ryddet lidt op derop, så der kan komme fanger ind. Jeg kan se, at alle de her de er allerede markeret som max sec. Så det er jo eller super sec. Super sec. Så de bliver rykket herover i den her nederen afdeling, hvor de så bliver dræbt langs. De dræber hinanden, det er det, der er så fedt ved de her gangmembers her. De slår hinanden ihjel, de får ikke ordentlig mad, og de dør helt vildt hurtigt. De holder ikke særlig længe, og det synes jeg bare er rart. Det er lige før, jeg skulle gå ind og gøre sådan, så super sec ikke får noget mad overhovedet. Super max. De skal bare være lukket op altid, jo. De får kun mad om morgenen. Fordi vi hader Supermax. De skal bare dø. Altså, det er helt vildt. Jeg gider ikke. Og jeg har på så mange døre, jeg har imellem Supermax og resten af fængslet, der er eddermame loaded med døre. Så det er skiderart. Og vi har en tunnel, der lige er blevet genkendt derude. I know, jeg har selv været ude og prøvet at se, om jeg kunne få dem til at dække den 10 gange, men de har alt for travlt nede i den nye afdeling til at de har tid til lige at tage sig den der tunnel der. Men der er nok flygtet en 2 fanger, tror jeg. Men det er ikke, altså det vil ikke have været, vel. Se engang. Supermax. Der er der en gang med en boss. Det er... Nej, det var ikke dig, jeg fik fat i. Nej, det er ikke så nemt at få fat i dem alle sammen. Hey! Why are you doing that to Dan? Because you're a fucking rapist. Fik jeg lige ændret hendes punishment der. Kræftet med... Jeg gider ikke have det der... Det der gangleder hen. Nå, vi har noget herude, vi skal have taget os af. Og surprise, de her to celler, jeg havde godt regnet ud, at det var... De to celler, fordi der lå sådan nogle dummies her i. Der lå ikke rigtige mennesker nede i de der celler der. Der var sådan nogle hoveder. Meget sjovt nogle gange at se på. Vi har lidt kaos heroppe. Vores fængsel kører ikke så godt lige nu, og det er simpelthen fordi, at alle mine worker har så travlt, så de får ikke tømt ting. Prøv at se, værkstedet helt fyldt. Export, den var, okay, den er faktisk blevet tømt. Den var helt fyldt førhen. Jeg har måttet opgradere her og sådan noget. Det er et helvede. Jeg skal også have installeret server heroppe, så vi kan få alle de der fucking familier ind. Utility, server. Jeg gider simpelthen ikke vente på det, de kommer ind med. Nu åbner. Fordi jeg har nemlig en mand, der står hernede og styrer serverne, så lige så godt få sat dem ind. Sker der noget herovre? Er der nogen, jeg har overset? Nogle gange, jeg har overset? Næh.
skide lækkert. Altså gangmembers, når de bliver ligesom sorteret fra, ikke, så slipper man for det værste tumult, der er. Ikke? Men de bliver så som regel rimelig aggressive, fordi at man spærrer dem inde. Det skal man lige være opmærksom på. Så her er der noget rigtig pis. Vi kan for eksempel gå ind og connect den her, fordi så kan vi begynde at få åbnet alle de her celler op. Og der ved jeg godt, I kan se nu, at der er en anden en, der også har fat i de her døre her, men det er det gamle system. Jeg har en midlertidig åbnerpult stående, som har sørget for at åbne alle de der døre indtil nu, hvor jeg så har fået de rigtige sat ind. Ikke? Det er de her, der skal, ligesom skal styre det fremover. Ikke? Kom nu. Det er så irriterende, at man ikke bare kan klikke på den, og så bare klikke på alt det, den skal parres med. Man skal drag and drop hele vejen. Det der er med de her døre, det er, at der kan max blive åbnet 2 i sekundet. Og det skal man lige være opmærksom på, at man kan sætte lige så mange døre til, man vil. Men det er kun 2 i sekundet, der kan blive åbnet. Men jeg tænker, det er vel rigeligt, er det ikke? Nu har vi fået hugget nogle af dem op. Men så lige nu, den her ude, den har fat i det meste af det. Og så de her 2, dem er begyndt ligesom at sætte ud til at tage fat i resterende, ikke? Sådan så vi får lidt mere styr på det hele. Men er der ikke nogen, der styrer den der? Der er den der, så er han fat i dem hele. Lækkert, lækkert, lækkert. Man kan se her, hvorfor nogen, der ikke er connected. Hvis der er sådan en blå stribe ned under dem, så betyder det, at de er sat sammen. Der er også nogle steder, hvor der slet ikke er nogen, og det er jo selvfølgelig pisse irriterende, fordi så skal jeg rende rundt og åbne dørene for dem, ikke? Det er lidt irriterende. Han går det hernede. Er der flere kriminelle, der ikke har fået... Du er ikke blevet markeret. Hej, hej. Du kommer over i dødscellerne. Flere er der en der også, der er gemmer sig. Ses. Hey! Skrid! Kællingerne. 21.000 i daily cashflow. Hold da kæft. Er du sindssyg? Nu er der nogen her, der slås. Det er jo med vilje, det kører super godt. Altså vores fængsel tjener eddermame kassen. Grunden til, det gør det, det er, fordi vi har en parole cutoff, der er forholdsvis høj, så folk bliver løsladt. Kan se, der er 3.000 her, der er blevet løsladt. Altså ikke 3.000 mennesker, men der er 3.000 i penge. Også længere ned er der 3.000, der er blevet løsladt. Så har vi noget export, som dækker nogle af de løse ting. Vi har noget consulting, og så har vi bare en generelle cashflow. Ikke? Men det er så også virkelig voldsomt. Daily cashflow, 21.000. Det er meget højt. Det er lige før, vi kan gå ind og hyre en helvedes masse workmen, så vi kan få fikset ting her omkring. Altså, nu har vi 25, ikke? Så vi kan få alt det her lort ordnet. Den her, den skal også dismantles. Den skal ikke bruges mere. Den her, den skal vi så tage alle de her celler her, ikke? Så vi går ind og siger connect. Der er nogen, der dør i øjeblikket, men jeg er egentlig ligeglad med. Så det er sådan noget, jeg sidder og gør off-cam normalt, ikke? Fordi det tager sætter ned med lang tid at sidde manuelt og skulle og gøre det her. Når vi så får den anden vinge dernede færdig også, så bliver det bare endnu værre. Endnu flere. Men jeg tænker, det er smart, fordi så slipper vi for at have vagter gundene på gangene, og vi slipper for, at der skal være noget kontrol. Altså, vi kan fængslet kan køre helt automatisk næsten. Vi skal selvfølgelig også have nogle kameraer rundt omkring. Men så tager en pult, den styrer halvdelen af cellerne. Det vil sige, den tager den her, og den pult, der er herover, den tager så de resterende. Det vil sige, den der også. Der er flere her, der mangler. Der er der ikke blevet sat nogen i. Hvilket jo selvfølgelig er lidt provokerende. Det der kunne det rigtig godt være, fordi de blev sat ind i der, ikke? Kunne de ikke lige sat ind i der, for satan så ikke kom derind. Sådan der, så fik vi det. Fik så der ikke blevet sat flere op? Nej, det er ikke skide godt. Kom, det tager form lige så stille, ikke? Og jeg ved ikke, hvad jeg skal have herinde. Jeg tror også, faktisk for at være ærlig, så tror jeg også, det er en rigtig god idé at få sat nogle remote, ikke remote, solitary døre her. Sådan så, at den mellemgang, der er imellem de 2 cellegange, den kan styres inden for rummet af os. Jeg ved ikke helt, hvilke formål den her har andet, end jeg kan sende vagter fra den ene ende af fængslet over til den anden. Og få personal hurtigere igennem. Men jeg har ikke tænkt mig at lave en dør herind til, fordi det er det security-område. Det skal være helt afsides for resten af fængslet. Vi har også noget utility, der driller lidt, kan jeg se. Der er ikke blevet trukket vand. Der er sat, mangler fandme stadig meget vand. Er du sindssygt? Jeg kan se, der er en dør hernede, der er problemer. Men det er, fordi der ikke er nogen. Der er ikke nogen ved den her, jo. Vi mangler personal til at betjene de der fucking åbne- og lukmekanismer der.
Hådan, så bliver der åbnet op. Kunne I fandme også godt snart til at få sat den serve i, der skal sidde der, altså. Nu den haste. Godt, hvordan går det resten af fængslet? Vi har 15.000 indkom, der kører sådan regulært. Der er, der er lige en lille satan der. Ses. Hej, hej. Altså, jeg tror ikke, vi har betjente nok. Du bliver nødt til at hyre nogle flere guards. Nu er vi op på 90. Jeg burde have lidt i overskud, så kan vi begynde at få alle de der fanger kørt af helvede til. Jeg gider ikke se dem her. De skal ind, ud, rundt. For alle de der spasser er fordelt rundt, altså. Hov, jeg glemmer lige en ting. Den her, den skal lige have connectet til den servo, jeg satte i for lang tid siden. Jeg satte en servo herop, sådan så at når der kommer besøgende, så kan de bare gå ind, så behøver jeg ikke skulle have en vagt. Det der er med det her, det er, at det er irriterende, når vagter skal sendes ind. Jo, det var ikke godt, det der. Det er irriterende, fordi man skal bruge vagter til at åbne og lukke dørene, hvilket gør fængslet mega langsomt og upraktisk. Nu kan jeg så sætte ham der til at styre det manuelt eller elektronisk i stedet for, så går det noget stærkere. Men det er stadig pisse irriterende, at for helvede er de ikke, altså, det er fordi, der ikke er nok til, de kan være hernede. Så er det den der? Hvad for en af dem mangler? Der er en, der mangler, det ved jeg. Det er den, der står der. Så den der mangler også. Men hvis ikke der er nogen til at operere den der, sådan der så. Så går der gang i det hele, ikke? Fordi så står han og fyrer den af. Fremfor han skal løbe rundt og åbne for dem og sådan noget. Det bliver mega upraktisk også, at den ikke connected til den der nede. Sådan der. Meget bedre. Meget bedre. I vil godt lide. Jeg sidder meget lavt i billedet, gør jeg ikke? Det er fordi, jeg sidder og chiller hernede i bunden af mit liv. Eller af skærmen, ikke? Det skrider fremad. Jeg kan godt lide, jeg kan godt lide den her nye, også de der 10 gange mere smart. Og her der skal vi altså også sætte døre i os, som skal styres derfra os. Men dem venter jeg med at sætte i, fordi de kommer sikkert til at give en helvedes masse problemer. Hernede der ved jeg ikke, hvad jeg skal have nu. Jeg lader det være frit. Der er sikkert et eller andet laundry eller et eller andet åndssvagt, der kan være der. Et eller andet, der virkelig er behov for, skal være lige midt i celleblokken. Jeg har jo vores steamboiler her til at lave varmt vand. Hvordan går det med utilityen? Stadig ikke trukket færdig. Kommer jo til sin helhed ud. Nej, det gør han sgu ikke helt. Men så må de så koldt bade dem derude. Det er lidt irriterende, at de der steamboiler ikke kommer helt derud. Når der sidder så mange, det burde lave et ordentligt tryk i hvert fald. Ordet i hvert fald passede ikke ind i slutningen af den sætning der. Flere, der skal smides rundt. Nej, der er det ikke. Der er styr på det hele jo. Hvordan går det herover i Crime Syndicate? Jamen, der er mange, der dør og sådan noget. Det er super godt. Det er jo med vilje, fordi vi hader de fucking gangmembers. De skal dø. Jeg skal egentlig lige se, om jeg har sprunget nogen over, der bor. Der er nogle gange nogen hen i fængsel. Der er en stor gang, en der render rundt her. Okay, hun blev taget af en læge, så det er en, der har været ude og blevet slået ihjel over den anden halvdel over. Der er en her. Min ven, hvorfor er du ikke blevet isoleret? Get the fuck out of my rice. Altså, intelligence. En gang er flere. Det er lidt irriterende, at man ikke kan tage fat i dem, når de er, altså. Det er lidt irriterende, at jeg kan tage fat i dem, når jeg er inde under den her menu, hvor jeg kan se dem. Så de er også allerede taget der. Er der flere? Ja, der er et par stykker heroppe. Dig, du er Supermax Lockdown. Dig, Supermax Lockdown. Der er ikke nogen, der skal snige forbi mig. Nu kommer I alle sammen Supermax. Jeg gider ikke have kriminelle. De er jo kraftedet mere kriminelle, end de andre kriminelle. Ej, mistet to betjente, mand! For helvede! Skal vi til at betale nye taser og alt muligt til dem der? What? Hvorfor har vi 300 fanger? Hvorfor har vi så mange fanger? Det her er ikke markeret som celler endnu. Ud af 200 har vi 300. What? Jeg vil kun have 250. Hvorfor fanden er der 325? What the fuck? Hvad fanden sker der, mand? Nå? Det må være, fordi de er blevet flyttet fra en anden afdeling eller den. Jeg går lige ind og saver. Fordi lige før der crashede det, så skal de være sikre på, at der ikke sker noget. Sådan der. Så blev de flyttet ind i deres nye sted her. Der kan I rigtig hygge det inden, hva'? Ja, det kan I.
Dødsområdet, mand. Nå, skal vi se, om der er noget her, der ikke er connected. Den der er connected. Andre ting, der er connected. Nej, alt på den her side er connected nu. Og alt herover er også connected nu. Super lækker. Det vil sige, nu virker den her afdeling stort set. Skal vi så bare have lavet noget gulv og den slags. Hvad skal vi tage? Metal. Det er primærende metalgulv. Jeg skal lige få det ned af det her. Det her skal vi også snart, den her afdeling skal vi også snart til at starte op med at lave diverse ting i. Ej, prøv at se hvor fedt det ser ud, når de bare kommer flyvende med det gulv der, mand. Fæv. Solitary sikkerhedsdøre imellem alle afdelinger, connected til den her. Ej, der er ikke server på endnu. Baby. I får sat nogle server. Se, nu går det i kagen, fordi der ikke er nogen server, mand. Nu er der ikke nogen, der betjener. Ved du hvad, jeg tror sgu lige at gøre, at den her, den connecter dertil også, så den kan styre de der midterdøre også. Fordi den her, den kan også sådan, så hvis den ene, han skrider fra, jamen fra arbejde, jamen så kan den anden stadig, du ved, styre pisset, ikke? Skide godt, så er alt det her stadig kontrolleret, så det er kun cellerne, der ikke kan åbne, hvis der mangler nogen herop. Får vi lige dem her connectet også? Nå. Skide lækkert. Jeg synes, der sker lidt ting heroppe. Vi har også rigtig mange prisoners. Der er sgu lige en der, jeg har sprunget over igen. Hej, hej du. Jeg gider ikke have jeres type. Du er allerede Supermax Lockdown. Hvorfor er du her? Du burde være væk. Du burde være rykket til lortafdeling.dk. Det er fordi, der ikke er mere... Jeg tror ikke, der er mere plads herovre, nemlig det der problemet. Det hjælper lidt, vi hyrede de ekstra workere der. Jeg synes, ting bliver hurtigt færdige nu i forhold til, hvad det gjorde før. De der celler der, jeg vil rigtig gerne kopiere dem og rotere dem ind her, men det kan man fucking ikke endnu. Det er så irriterende, at man ikke kan rotere et quick build. Altså prøv at se her, clone. Jeg trykker R, så sker nothing. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hikker sådan. Det vil sige, at jeg er nødt til at gå ind og rekreere de her celler igen. Eller i hvert fald bare den her og den der. Hvilket tager så fucking lang tid. Solitary der. Boom. Skal vi have en server? Så er det alle tingene her. Okay, server, det er nogle utilities. Og så kan jeg ikke se, hvor døren skal være henne. Gætter på, at det var der, jeg satte den. Objects, så har vi... der skal være en seng. Der skal være et bad for enden af sengen. Ved siden af badet, der skal være et, ja, tv. Det giver god mening. Sådan der. Og så skal der være en sprinkler lige foran døren. Så hvis de laver noget pis, jamen så sker der ikke noget med det. Så skal vi have et lokum initiated her. Hvor fanden er det der? Boom. Og til sidst, så skal de have en chair der og der, og en bookshelf. Og grunden til, at de har så meget lort der selv, hvis I ikke har set den sidste episode, så er det simpelthen for at gøre dem glade. For ellers så bliver de sure, og det er ikke rart. Derfor skal de have alt det lort der. Jamen, jeg synes, det ser pænt ud efterhånden. Det gør det sgu. Vi skal også lige få noget gulv herind til de her overvågningsrum her, så ikke det bliver noget pis. Hernede aner jeg ikke, hvad der skal være. Jeg har lavet det være åben nu, og nu er der selvfølgelig ingen på arbejde heroppe. Hvor fanden er der ikke nogen på arbejde herinde, mand?
Hvad er det der? Hvad er problemet her? Der er for koldt herovre måske. Det er derfor, at de ikke gider være her. Nu sætter jeg sgu lige nogle radiatorer op herinde. Jeg gider ikke risikere, at de bliver fucking sure. Og bare ikke gider være på de der poster der. Se, hvor er radiatoren? Der var den. Så bliver de forhåbentlig gladere derinde, så de kan være ved de der door controls. Ikke også? Så får vi bygget det sammen også. Super lækkert. Ej, de der døre der. Please, for helvede bestyr det der. Du burde have det der bedre nu, fordi nu er der fandme ikke noget problem der. Jeg ved ikke, om vi skal have et toilet herinde. Det er dumt, men det kunne være fedt at have et toilet derinde. Hvad er det, der kommer sådan frem? Environment. Lad os forslade den der radiator, så han ikke brokker sig over det. Nej, der er fandme en, der har nakket en vagt. Eller en arbejder. Der er også råd to vagter igen. Ej, få nu hentet den stakkels mand. Nå, røg vagt til. Hvem er det, der slår løs på døren? Hvor fanden bliver kællingen af, det skulle være der? Nu må fanden dø i denne kæven. Jo, der bare ryster af raseri, men... det bliver også lockshot nu, så kan du dø nu, hvor du irriterer mig så meget. Jamen, han har det okay. Jeg tror, han har det okay. Om ikke andet, vi kan godt gå ind og lave et toilet her i midten, men det virker bare stille mærkeligt. Hey, vi skal sgu lave et toilet herinde, for fanden. Nu skulle der godt lige være et toilet, så bliver han ikke så skide sur. Og så selvfølgelig også lige en drain der. Sådan der. Haste opgave. Utility, vi skal have noget vand til det lokum der. Hasteopgave. Sådan, så får han et toilet, så bliver han ikke sur, det tror jeg ikke. Hva? Ej, så han skulle også en kusse, altså. Det er han fandme. Godt, hernede har vi fået lavet cellerne. Vi skal have quickbuildet nogle flere. Det er sygt vigtigt. Lad os få... hvorfor kopierede jeg ikke så meget? Jeg kan godt lide at have det hele kopieret. Det gør mig lidt mere tryg, glad. Sådan der. Og der kan vi så også lige gå ind og pløje det ned hen i midten. Og der skal vi lige tage... Åh nej, hvad sker der nu? Hvad sker der, og hvor sker det? Initiate free fire. Lad os lige kigge, hvad der er død her. Der er død. Kraftedme med død. En af mine vagter, mine armed guards. Så! Oh nej. Oh nej! Stop alle de riots, for helvede, I kan ikke have en chance. Der røg tre vagter der. Are you kidding me? Der røg fucking fem vagter, hvad sker der, mand? Jesus Christ. Åh, der var lige til, der blev plukket der. Det er også de der svin, de burde slet ikke være her. De laver ballade, gør de. Sådan kan det gå, jo. Endnu en spændende dag. Så lige i gang med at bygge noget. Jeg har ikke tid til det pjat der, I laver. Quick build. Sådan, så kan det blive bygget sammen, det der. Ej, hvor sæt fint. Jeg kan godt lide det her. Det ser sådan rigtig kontrolfreak-agtigt ud. Det tænder mig lidt nu. Nå, fuck det. Jeg vil bygge det her nede færdigt. Og så lige få lige den her del her. Få bygget den, ligesom jeg har gjort der. Nøjagtigt samme system. Er det der overhovedet lige? Ja, det må det være. Håber jeg.
Og så ses vi næste episode ovenpå massemordet, der har fundet sted her. Ja, der skal ryddes lidt op. Nye fanger, giv flere penge. Vi ses.